Kan jeg samle det igen? Jeg siger, vi kan alle sammen. Så var det i der. Yes, og så var det sikkert. Det her, det er, når den får lov til at rotere i det. Kigger på de små lejre der. Yes. Sådan der. Eller igen, bare lige skub til den side eller. Ja. Se hvordan det ser ud. Ja. Så kaster jeg den på alligevel. Man kan sige, det er rimelig ud. De er rimelig holdbare. Okay. Så det du nu... Yes. Det har jeg prøvet før. Lige det der, hvad den drejer. Fandme smuk. Lige forestille. Den skal her. Den skal der, yes. Og så skal den, yes, og så skruen i. Og så det jeg typisk vil gøre. Så skal bare lige skubbe den. Bare lige lade den ligge der, yes. Og så kan du lægge alle de små andre ting der på. Den her. Yes. Det er den eneste skrue, der ligger i den. Prøv at dreje den, og se om der sker noget. Den sidder der, hvor den skal sidde nu så. Meningen. Fordybning. Ja. Fordi så er det noget, du har overset, og den er heller ikke så fin. Bare lige rykke broen ned, yes. Jeg havde også gjort det her. Du bare lige vise på kameraet, du bare lige vipper, bare lige ryster værket, så man kan se, at den, det er så rigtigt, der Seagull version af den. Hvilken vej er det, når man trækker den op i? Du kan mærke det, har den løst. Så kan du kan trække den op. Ikke den vej. Og du giver den bare, altså dengang, jeg tror, du kan rulle den 10 gange rundt uden at der altså. Ja, nu har den jo ingenting i. Nej, nu er den jo helt død. Ja.